2 trolde. De 2 trolde skulle ud og hente mad. Og de hørte en kirkeklokke, og den var høj. Den ene var en pige, og den anden var en dreng. Og når de kom hjem, og de fik mad, og det var orme. Det var altså det, der stod. Og nu skulle de sove, men de kunne ikke sove, fordi en kirkeklokke ringede. De skulle på tur og hente sten. Men de mødte en anden familie, og de blev venner, og de levede lykkeligt til deres ende. 1, 2, 3, slut!